Goddag, mine damer og herrer. Good evening, ladies and gentlemen. Goddag, mine damer og herrer. Vi står nu her foran Københavns Universitet, det humanistiske fakultet, og det er beklædt med en slags granit, eller marmorplader, som har forskellige lyd. Det her er ikke en mur af lyd, det er lyden af mur. Og nu vil jeg demonstrere, at jeg ikke er janitjar. Alternativt. Jeg stod det igennem. Jeg overlevede. Ingen døde. Er jeg stadig på? Skal jeg sige noget til? Altså, det her, det er jo ikke en mur af lyd. Det er lyden af mur. Find din egen mur. Find din egen lyd. Spring ud som janitjar. Færdig. Alles klar.